den fucking dør? Jeg filmer det hele! Hvad helvede, hvad filmer du det? Ah. Hej, mor. Hej, skat. Ja, det er en fin kamera, må jeg sige. Ja. Når jeg ser, at den dør skal være lukket, så mener jeg det. Fandens spatterdreng. Jeg dør. Jeg hader dig. Jeg fed lille dreng. Sådan. Hej Steve. Nu skal jeg vise dig, hvordan man bygger Lego. Ja, sådan her. Så prøver man sine kræfter ud, og så... Se! Vil du også prøve? Ja. Nej, hvor er du dygtig. Hej mor. Hej. Hvad laver du? Ikke noget. Kan du prøve at være? Okay, se nu her. Hvad fanden laver du? Skal jeg tage igen? Ja. Jeg kan flyve! Wow! Jeg kan flyve! Woohoo! Jeg kan flyve! Fandens lille dreng. Du kan ikke flyve. Så er det. Det virkede. Andrew. Jeg ved, hvad du laver. Nej. Og dygtigt. Yeah. Ja, du er meget god. Ja, jeg øvede mig. Se mor. Ja, skat. Er det ikke fedt? Hun er syg, hun har brug for noget medicin for helvede. I spiller. Hun kommer til at dø. Andrew, køb noget medicin. Har du set mit kamera? Jeg tog det. Jeg har set, hvad du laver. Hvad fanden? Hvad tror du, at du er? Din taber! Nej! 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 Du der! Giv mig dine penge! Det er røveri! Taber! Min søn. Din mor er død. Og det er din skyld. Hører du ikke? Det er din skyld. Din mor er død. Hun er død, fordi du dræbte hende. Din skyld. Din skyld. Nej. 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 Ah! Nej. Nej. Du kan spille